sige dem. Okay, jeg aner ikke, hvad jeg skal spise til morgenmad, fordi jeg er på detox lige nu. Jeg skal som sagt på sådan noget Kragerholm. Rigtig detox, hvor vi kun skal drikke juice. Men i de her dage, der må jeg ikke få sukker, gluten og mælkeprodukter. Så nu bliver det lidt interessant at se, hvad fanden skal jeg så spise til morgenmad? Så tror jeg simpelthen, det bliver en noget æg. Da-da. Og en appelsinduer. Nå ja, og så er det her, jeg er begyndt at spise om morgenen også. Det er sådan noget puka. Wheatgrass. Det kan I lige se. Tada! Prøv lige at se, hvor sundt man kan være. Oh my god. Jeg plejer faktisk ikke at spise helt så sundt, må jeg nok. Men jeg må heller ikke få kaffe lige de her dage. Og jeg drak heller ikke kaffe i går. Eller spise noget sukker. Jeg drikker lige den her først. Wheatgrass. Det er sådan noget, der booster energien og renser ud og på alle mulige måder bare er rigtig sundt for os. Så det skal jeg selvfølgelig have. Det smager sådan lidt af græs. Det smager ikke sindssygt dårligt. Der er noget, der smager fucking klamt, som er sådan noget algehalløj. Det kan jeg virkelig ikke lide. Det har jeg bare sagt. Mit liv er for kort. Det kan godt være, det er pisse sundt, men det skal jeg bare ikke have. Hey Google. Spil musik fra Spotify. Okay, musik afspilles på hele hytten via Spotify. Nu vil jeg lave stories til Goalsetters Instagram side, og det gør jeg faktisk hver dag. Så hvis du ikke allerede følger Goalsetters story, så tag og gør det, fordi der kommer gode stories op hver dag, hvor jeg fortæller om, hvordan jeg når mine mål og er glad og så videre. Godmorgen! Okay, virkelig, virkelig glad. Typen, der er så glad. Jeg er glad jo, fordi i dag er det første dag, at der er Goalsetters Club her hjemme hos mig i aften kl. 19. Det var lige første ting. Så er jeg klar til at gå. Aflevere de der pakker. Ej, det er så dumt. Kom med. Hey Google. Sluk musik. Det bliver altså bamsestøvler. Det er helvedes til. Og jeg er også på køkkenet. Det her bliver altså outfit. Jeg elsker seriøst, når man kan have solbriller på, selvom det ikke er sommer. Når solen er fremme. Det er fucking nice. Det ser så boss ud. Jeg fik også lige en god mail ind med et nyt job. Et lille foredrag. Nu skal jeg have nyt hår. Det glæder jeg mig rigtig meget til. La da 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 da. Så har jeg postet disse pakker, og nu tænker jeg faktisk lige at gå til 7-Eleven og købe en juice, så jeg kommer til at blive fristet til at drikke kaffe. Så lige herinde det foregår. Lyse striber. Lidt flere end sidst, tror jeg. Det er det, vi skulle have. Jeg har jo engang arbejdet herinde faktisk. Dengang det var Dennis Knudsen, der lå her. Der var alting sort. Så var det mig, der tog imod folk og sagde velkommen ind. Og så gik jeg herned og lavede kaffe til dem. Det var dengang. Så var det mig, der skal lave hår. Lucky me. Og vi laver en fuck. Ja. Så vi får det lidt tørre spidser, men samtidig får vi det også styrke. Nå ja, du putter kur i herovre, så man kan sidde med den der varmehjelm på, eller hvad? Ja, hvad? Skal jeg have den der varmehjelm på? Nej, nå. Det er så rart det her. Det er helt sindssygt. Mm.
altså den her mester i hårfarvning, der har lavet det her flotte hår. Mm-hmm. Så flot. I love it. Tak. Det var så lidt. Tak. Skal vi have noget frokost? Jeg kunne godt tænke mig sådan en, hvad hedder det, thai-bowl. Ej, de her kager, de smager også hjernedødt godt. Så er solen allerede ved at gå ned. Og klokken er ikke engang 3:30. Så er jeg hjemme igen. Og nu skal jeg have frokost, og jeg har taget morgenkaffe på. Og så skal jeg bare sidde og hygge mig og spise mad. Og så skal jeg have skrevet på nogle ting færdigt på min bog. Jeg skal samle citater, og jeg skal også skrive sådan nogle lister med ting, som jeg synes kunne være sjove. Sådan, hvad jeg elsker, hvad jeg hader, alt sådan noget. Så det skal jeg faktisk have gjort nu, og så kommer alle gæsterne klokken 7. Så der vender jeg lige tilbage, når jeg har siddet og hygget mig. Jeg har taget sådan nogle varme strømper på også. Så det bliver bare hyggeligt at være mig. Og med mit nye fine hår. I love it. Nå. Nu har jeg næsten skrevet helt færdigt, men jeg er blevet mega sulten, så jeg skal lige lave noget mad. Og faktisk har jeg fundet ud af, at jeg tror egentlig, altså morgen, altså grød, det plejer man at få om morgenen, ikke? Men jeg synes faktisk ikke altid, at jeg har lyst til sådan noget, der er så tungt om morgenen. Så jeg spiser altså nogle gange bare grød om aftenen, til aftensmad. Så jeg købte den her fra Irma, med nogle forskellige slags kerner i. Så dem har jeg tænkt mig at lave. Jeg rister nogle hasselnødder til, fordi når man rister hasselnødder, så smager de af nougat. Og det har jeg næste noget lækkert. Sødt og lækkert. Jeg må ikke få sukker. Så derfor så kunne jeg godt tænke mig det her, der er sådan lidt dessertagtigt. Og så spiser jeg noget æblegrød til. Sådan noget, jeg har portionsopdelt. Sådan her. Så er det sådan en lille portion, der er inde i. Mange mennesker. Jeg tror, vi bliver sådan noget 20. Åh, hvor er den tung. Du er så tung, lille plante. Men jeg er så glad for dig. Jeg håber, jeg prøver at stå der. Sådan. Så er der lige noget grød der. Og jeg vil også lige putte lidt peanut butter på. Og så de her nødder. I mellemtiden, der har jeg også lige fået gjort klar til, at man kan sidde på bordet herhenne, og så kan man sidde der og rundt her i cirklen. Så må vi se, om der er plads til alle. Det håber jeg. Der er allerede kommet nogen dernede, der lige har ringet på, men jeg er altså overhovedet ikke klar endnu. Så jeg må lige sige hey hey. Lad os lige ses klokken 7. Det var de heldigvis okay med. Jeg tænker, at det er lidt det samme, som hvis man har en butik, så åbner den jo også klokken 10. Så det kan godt være, at folk kommer for tidligt, men vi er ikke åbne endnu. Så det håber jeg er okay. Ah, det er spændende. Hvor skal jeg gå hen? Hej. Hej. Var det dig, der var der nu? Nej, det var mig, der var der. Det var mig, der var der. Hej, Sara. Hej, Sara. Hej, Sara. Nå, ej, hvor er du sød. Hvor lækker var det. Tak. Men find en plads et eller andet sted, hvor I kunne tænke jer at sidde. Det er min idé, at vi kan mødes hver onsdag. Og der kan komme flere til, og så kan det være, at vi finder et andet lokal på et eller andet tidspunkt, hvis vi har alt for mange. Så er folk gået igen. I kan se her, der er helt tømt for folk. Og det gik bare skide godt. Det gik simpelthen skide godt. Det var da en succes, synes jeg. Folk var glade, fik delt nogle gode historier omkring deres mål, og stillet nogle gode spørgsmål og fundet ud af, hvad betyder egentlig noget for mig. Så det har været en fuldstændig skøn dag. Men jeg er godt nok lidt forkølet og lidt sådan halsløg, så nu vil jeg bare pakke sammen. Og pakke til i morgen. Jeg skal på, som sagt, det her retreat. Så ja,
det er simpelthen bare lige det, der skal ske nu. Så skal jeg i seng og sove og have det godt og passe på mig selv. Og jeg håber også, at du vil passe på dig selv og have en dejlig dag. Og husk, jeg elsker mig selv og giver slip i behovet for at sammenligne mig selv med andre.